Og først logger jeg ind som almindelig bruger med e-mailen user@aen.dk. Hvor vi har på forsiden får fremvist sådan en kort oversigt over de brugere, der er med i samme organisation som den her bruger, og de enheder, som er tilknyttet den samme organisation, som den bruger, jeg er logget ind som. Og hernede kan vi så se de senest oprettede devices i organisationen. Hvis jeg så prøver at trykke på user-ikonet heroppe, får jeg mulighed for at gå ind og se de oplysninger, der er gemt om min bruger, og ændre navn, e-mail eller password. Hvis jeg så trykker heroppe på device groups, får jeg en kort oversigt over de enhedsgrupper. Kortere? Hurtigt? Langsommere? Langsommere, ja. Okay. Får jeg en kort oversigt over de enhedsgrupper, der er i systemet. En enhedsgruppe, det er en samling af enheder, som alle sammen overholder et interface af topics. Det vil sige, alle de enheder, der er med i gruppen AU Temperature, de skal både have topicet Light og topicet Temperature oprettet. Og når en device-gruppe bliver tilknyttet en device-enhed, nej, når en device bliver tilknyttet en device-gruppe, så får den automatisk de her topics. Ja. Og herinde på siden kan jeg så som almindelig bruger se hvor mange enheder, der har været aktive i den her enhedsgruppe inden for den sidste uge. Hvor jeg her kan se, at det sidste døgn har der været 4 aktive enheder, og døgnet før var der 3. Hvis jeg så prøver at vælge en device fra device-listen herovre, vælger device 1, så kan jeg se, så er der en kasse med topics herovre, hvor der er gruppetopics, det vil sige de to, vi lige så i enhedsgruppen før, temperature og light, og så er der et topic, som er specifikt for den her enhed, som de andre enheder i den samme gruppe ikke har. Så ser jeg herovre en kolonne med noget enhedsinformation, hvor vi blandt andet har en ID, som skal bruges sammen med den her auth token, når vi forbinder til message brokeren. Og vi kan se gruppen ID på den gruppe, den er tilknyttet, og hvornår den er oprettet. Og her længere ned kan vi se, at der er oprettet en trigger i systemet. En trigger, det tillader, at man kan få notifikation, når der opstår data-anomalier i de målinger, vi får ind. Sådan at man kan få tilsendt en mail, hvis for eksempel vi får en temperatur, som er over 30. Og hernede kan vi se, hvor enheden er placeret pt. Det er en manuel sat lokation, som man skal sætte, når man sætter sin enhed op. Hvis jeg så trykker på temperature her, så kan jeg så se en graf over... Må jeg lige sige noget? Ja. Bare sige, at når du præsterer det der, så er der live data. Okay, ja. Og det her, det er, den viser live data. Og her kan man så se en graf over, over de seneste målinger. Og hvis man så vil se et mere udvidet billede af det, så kan man se den udvidede graf her, som har flere målepunkter med. Og der er det så også muligt at opsætte, hvordan de her målepunkter skal samples. Sådan at jeg kan vælge at sige, at jeg vil have målepunkter fra i går til i dag. Så resampler den målingerne og sender mig de målinger fra i går til i dag. Og hvis jeg så... Og så får lige så meget opløsningen med. Ja. Hvad den opløsning, hvis du vil sige? Ja, den her opløsning, den fortæller, om dataen er samlet, og i hvilken opløsning det er samlet. Hvorfor gør den det? Hvorfor gør den det? For at indikere over for dig, om der er detaljer, der forsvinder ved for højt. Okay, ja, og det gør den for at fortælle brugeren, at jamen det du ser nu, det er ikke det faktiske billede, det er resamplet. Eller det er samlet. Kan se, at det er en dårlig opløsning, altså. Ja, så hvis jeg for eksempel sætter den her tilbage, men så kan vi se, at opløsningen nu er 1-22. Det vil sige, at 22 målepunkter bliver lavet om til et målepunkt i grafen her. Ja. Præcis. Ja. Og hvis man så trykker på det her, så kan man så komme ind og se rå data. Men det er vi ikke interesseret i lige nu. Og for at hjælpe en eventuel udvikler. Ja, det tænkte jeg også på. Kunne også godt bare rykke... Ja, det er fint, når du viser det. Du kan bare sige hvad de funktionerne er til, ikke? Jeg skal jo lige ved at bruge den.
Men det er bare, så siger jeg ikke noget om Civilization Leap. Men det kan du så snakke om. Okay, prøv bare at sige det, du kan okay. Planlagt sige. Ja. Og til at hjælpe en eventuel udvikler, eller for at hjælpe en udvikler til systemet her, så har vi lavet sådan en lille hjælpeside, som viser et kodeeksempel over, hvordan man kan publicere data til lige netop det her topic. Og det her kodeeksempel, det gør så brug af vores Serialization-bibliotek, som kan finde ud af at lave et datapunkt om til en byte-strøm, som skal sendes, eller et byte-array, som skal sendes over impuls T. Ja. Og det er så det, en almindelig bruger kan se i systemet. Hvis jeg så prøver at logge ind som organisationsadministrator. Nej. Så kan I se, at forsiden er det samme, men hvis jeg går ind på device-gruppen herovre, så får jeg mulighed for for nogle ting. Jeg kan blandt andet fjerne device-gruppen, og jeg kan tilføje nye topics, eller fjerne topics, og jeg kan fjerne devices eller tilføje nye devices. Og hvis jeg fjerner eller tilføjer en device, eller hvis jeg tilføjer en device, så bliver de her topics automatisk oprettet på den nye tilføjede device. Eller hvis jeg fjerner en device, så bliver de topics, der i forvejen var gruppetopic på devicen, nedgraderet til, til device-specifikke enheder. Sådan at dataen den ikke går tabt, hvis vi fjerner en, gruppe, en enhed fra en enhedsgruppe. Ja. Hvis jeg går ind på den samme enhed her, kan vi se, at jeg igen har flere muligheder. Jeg kan blandt andet deaktivere enheden, hvilket gør, at man ikke kan sende... Hvilket gør, at nu kan jeg ikke sende data til de her topics på den her enhed mere. Ligeledes kan I se, at jeg kan ikke ændre noget på den. Den er, så at sige, helt deaktiveret. Hvis jeg aktiverer den igen. Så kan jeg fjerne enheden, hvilket sletter alle topics og alle data, der er tilknyttet enheden. Og jeg kan gå ind og forny den her authentication token, hvis vi tror, at den er røget i forkerte hænder. Og jeg kan gå ind og oprette en trigger. Ja. Prøv lige med lokationen, hvordan du ender den. Ja. Og som jeg sagde før, så var lokationen, den er sat op af brugeren. Det vil sige, at man skal selv ind og flytte den her. Så kan jeg flytte den her ned og sige, at vi har flyttet enheden. Og så trykke gennem. Og så vil den ses her næste gang, vi åbner tabet, eller åbner enheden. Jeg har ligeledes mulighed. Jeg har ikke mulighed for at fjerne gruppetopics, fordi at det er et krav for at være med i den her enhedsgruppe. Hvorimod at de device-specifikke topics kan jeg godt gå ind og fjerne. Så hvis jeg trykker her, så sletter jeg topicet og alt det data, der er tilknyttet topic. Ja. Hvis jeg så går tilbage til min enhedsgruppe her, så kan jeg lige prøve at demonstrere, at når jeg fjerner den her enhed fra enhedsgruppen, så bliver de topics, som før var gruppetopics, de bliver degraderet til device-specifikke topics. Og der er stadig ikke data på dem. Kunne det være fint at vælge en, der har data på. Ja. Og hvis jeg så prøver at logge ind som systemadministrator. Kan I se, at forsiden nu har ændret sig. Jeg kan nu se, at der er tre organisationer tilknyttet. Og jeg kan se, at der er 7 brugere oprettet i systemet, hvor jeg før kunne se dem i min egen organisation, jamen så kan jeg nu se alle dem, der er i systemet. Og jeg kan lige ved se, at der er oprettet 1 aggregator i systemet. Og det er det sæt credentials, som aggregatoren skal bruge til at forbinde sig op imod message brokeren. Hvis jeg så går ind under organisationer her, så kan vi se, at der er 3 organisationer oprettet i systemet. Aarhus Universitet, Ingeniørhøjskolen Aarhus Universitet og organisation DEMO. Ja. Hvis jeg så trykker på tilføj ny organisation her, så kan jeg give den et navn, og jeg kan give den en forkortelse. Og den forkortelse, den bliver så en del af det fulde topic, som man skal publish eller subscribe til på de enheder, der kommer under den organisation. Nu kan jeg se, at den står og validerer. Hvad er det? Jeg ser, der er sådan en flueben, der bliver sat. Hvad er det for noget? Det er en remote validering. Det vil sige, at den går ind og tjekker, om der findes en anden organisation med samme navn.
Og det samme ved forkortelsen. Den går ind og ser, om der findes. Hvis jeg skriver demo her for eksempel. Det må jeg ikke, fordi der findes allerede en organisation med navnet demo. Ja. Så det... Ja. Vil du gerne have, at jeg siger det? Godt. Og så kan jeg tilføje members hernede. Ja. Og derudover så har systemadministratoren også som rolle eller ansvar for at skulle oprette andre systemadministratorer eller organisationsadministratorer. Og det er sådan overordnet det, en systemadministrator gør. Under projektet har vi, for at kunne validere det, vi har lavet, det her rent faktisk virket. Og for at have et konkret eksempel, så har vi udviklet en testcase. Jeg sidder og kigger på den der. Testcase, som gør brug af en temperatursensor på en LM75, som vi fra en Arduino med .NET Micro Framework henter temperaturen og publicerer den til vores system, så vi kan se det. Yes. Det, der demonstrerer, det er at hele processen med, vi har en ny device, vi skal have oprettet en organisation, vi skal oprette en enhed, vi skal have publiceret datasystemet. Hvordan det forløber. Godt. Det første... Okay, jeg bliver nødt til at kigge her i øvrigt. Ja, det er okay. Det første, som jeg vil gøre, det er, at jeg vil oprette organisationen. Og så logger vi ind med systemadministrator. Jeg bliver lige nødt til at slette de der data. Nej, jeg sletter den. Det første, vi starter med at gøre, når vi er logget ind, det er... Så er der også en nødslet device. Vi skal få noget slet. Den kan du ikke. Nej, den er ikke der. Den er ikke der. Netgreen, ikke? Nej, det er ikke... Det er den, der er ikke. Nej. Okay, så den. Yes. Godt. Organisation. Ja, yes. Det første vi gør, det er, at vi går ind og opretter organisationsadministrator. Er det, du gerne vil lave dig, det der en organisation? Det var stemmigt. Undskyld, jeg bliver lidt forvirret af hele... Yes. Det første vi gør, det er, at vi opretter en organisationsadministrator. Sagde jeg det igen. Og en organisation. Hvor vi, som er tilknyttet den her temperaturopsamlingsenhed, som hvor vi tilknytter vores temperaturenhed til, og vi har i det her eksempel kaldt det en organisation, og forkortelse for organisationen er demo. Det næste, så vi skal, det er, at vi skal have oprettet en organisationsadministrator, som står for at organisere, eller står for at administrere den givne organisation og alle de enheder, som er koblet til den her organisation. Og vi kalder ham org, og så kalder vi ham demo.dk. I det tilfælde, man ikke angiver password, så får man autogenereret password, der bliver sendt til en. Men her i det tilfælde, så opretter vi lige et password, og angiver, at vi skal have en organisationsadministrator. Så skal vi have tilknyttet den nyoprettede organisationsadministrator til vores organisation. Og her, der vil det kun være, med type ahead, er det kun de brugere, som ikke er tilknyttet en organisation, som fremtræder i den liste her. Derved er det ikke muligt at tilføje en bruger til to forskellige organisationer. Og så gemmer vi denne. For helvede, jeg så kigger på den forkert også. Godt. Det næste vi så gør, nu har vi ligesom gjort det, som er systemadministratorens arbejde, det er at oprette en organisation og tilknytte en organisationsadministrator. Så er hans arbejde sådan set fuldført. Så det næste vi skal have gjort, det er, at vi skal have logget ind med den nye bruger, vi har her. Yes. Hvor vi så har en helt ny organisation, hvor vi kun har den ene bruger, vi lige oprettet tilknyttet, og vi har ikke nogen devices overhovedet i systemet.
Det som vi gerne vil, det er, at vi vil, vi kunne godt forestille os, at den her temperatursensor, den bliver installeret flere steder på AU. Så vi er interesseret i at oprette en enhedsgruppe til opsamling. Ikke kun af temperatur, men sådan generelt vejrstationsagtige data, så vi går ind og kalder den AU Weather Station. Som så validerer, at den kan oprettes, at der ikke allerede findes en, og vi har oprettet den gyne enhedsgruppe. Det næste. Hvad gør det? Nå, one-on-one entries. Der er serial, hvad er det? Bare ID. Okay. Godt. Det næste, vi så er interesseret, det er at oprette den enhed her, vi har stående her. Og den kalder vi Netduino. Og vi tilføjer den til den gruppe, vi lige har oprettet. Yes, så er det gjort. Og så kan vi så se, at der findes ikke nogen topics overhovedet på den her givne enhed. Men vi er interesseret i at de her vejrstationer, de kan opsamle temperaturdata, så vi opretter en group topic på den her enhedsgruppe, som hedder temperature. Hvor vi så nu kan gå ind på vores Netduino og se, at vi har en gruppe topic tilknyttet, som hvor der er ikke noget data, men vi har den her temperatur. Yes. En af de ting, så det nu vi vil gøre, det er at demonstrere, hvordan vi så som udvikler publicerer datasystemet. Og det eksempel vi har, det er, at vi har et et .NET projekt her, som .NET Micro Framework projekt, som kører på Netduino, hvor vi har en MQTC klient, som forbinder op til vores server. Og vi har en timer, som går af hver anden sekund, som så opsamler data fra vores temperatursensor og publicerer det. Det første, vi skal have, det er, vi skal have client ID, som er bare et unikt ID for klienten og forbindelse til brokeren. Og det er et ID, som klienten skal angive, når den connecter, så det er ikke noget, der bliver assignet af app-serveren. Og så skal vi have en token, som ligesom er et brugernavn, som fortæller, hvad er det for en enhed, det er. Og så til sidst her har vi en, kan man angive et password, hvis der er et password. I det her tilfælde er der ikke noget password, så det angives ikke. Så har vi inden for en givet topic, har vi en hjælpefunktion, hvor at vi viser, hvordan man bruger et data pointer session bibliotek, som vi har udviklet. Hvordan man gør brug af det til at publicere datasystemet. Og der er allerede angivet topic, som man skal publicere til. Så det vi gør nu, i og med at vi har det andet kode, det er bare egentlig at gøre brug af den sidste her, som egentlig angiver topicet. Så det går vi op og angiver her. Så er den klar, og så kan vi programmere vores enhed. Og så kan vi starte den. Som tager lidt tid. Vi skal lige deploy de assemblies og reboot enheden. Kan jeg lige kigge lidt på jer, der sidder derude, så smukker vi. Og så står der venter. Yes, så er vi klar. Bare for lige at komme ind, så kan vi lige lade den hoppe frem i timeren. Så kan vi så se, at nu kommer data ind fra temperatursensoren. Og vi har heroppe, der har vi det seneste data, der er blevet sendt fra enheden. Og så har vi selvfølgelig vores graf over tid, hvordan det forløber. Så kan vi lige prøve at holde en lille finger på den, for at lige få temperaturen til at stige. 27. Meget. Ikke en særlig præcis sensor, men demonstrerer
system ganske fint. Yes. Nej, undskyld, det har jeg ikke lige... Det er næste. Yes. Så jeg skal også lige dataview det. Yes. Det her, det er jo selvfølgelig, det er bare det seneste data. Det, hvis man vil se det rå data, så har vi en... kan man gå ind og se de seneste data, som er samlet. Og det er... ikke det rå data, det vil sige, det er ikke noget, der er resamplet. Det her data, det er, kan man, er tilgængeligt via REST API, så man kan fra eksterne enheder forbinde op til systemet med et sæt credentials, og derved gøre brug af hvor det opsamlede data i andre applikationer. Yes. Det, som vi så kan prøve at gøre her, det er at demonstrere vores trigger, at den rent faktisk virker. Vi sætter en condition, at vores opsamlede værdi skal have en større, skal være større end text view. De to muligheder, der er, når man skal angive en condition, der er større end eller mindre end. Det er de to implementerede muligheder. Og så angiver vi et interval på 1 minut. Og så angiver vi en min-e-mail-adresse. Og så siger vi, det er et topic. Det her temperatur-topic, vi gerne vil have en trigger på. Så kan vi se, at vi har en trigger, der er oprettet successfully. Og så skal vi så lige prøve ud fra temperaturen til at stige lidt her. Skal den gerne over de der 26 grader der, så vi kan få den til det. Det kunne vi da. Så skulle der gerne dumpe en e-mail ind i kom lige med det samme, hvor vi kan se, hvilket topic. Og vi kan se, at værdien var større end de 26, som vi angav, og så den aktuelle værdi var 28, som triggede den her besked. Ja. Yes. Så tager jeg lige en ekstra ting med, som jeg synes vil være mere relevant her. Vi kan så angive enhedens position, så vi siger, at den skal være på nede på matematik, en af de her sensorer, så man har et overblik over, hvor den givende sensor egentlig er placeret. Det er der, man skal der. Okay. Åh, undskyld video. Nej, det er sgu ikke kun derfor. Nå. Yes. Så har vi demonstreret her, hvordan vores opsamling, vores testcase her, har målt temperaturen og opsendt det til vores system. Den kan jeg ikke lide, det der. Så kan vi så gå ind her i vores device groups, og så kan vi se, at vi har haft en enhed i dag, som har været aktiv på vores... Ja, det er lige det. Det er fordi den opdaterer, når du logger ind. Det tror jeg er 5 sandler. Jeg kan ikke synes, at du opdaterer, fordi den opdaterer, når du logger ind. Det kan man måske bare gøre, lige snart den opretter. Så kan jeg bare trykke 5, så? Ja, det lægger jeg jo på det. Nej, jeg opretter enhedsgruppen. Ja, det er jo ikke min. Yes. Yes. Det forklarer lidt, hvordan vi kan gøre brug af det her system. Og så kan vi jo lige for at demonstrere, at hvis vi nu, det synes jeg godt, vi kan renew vores token, så skulle vi jo gerne kunne se, at der faktisk ikke sker noget mere. Der kommer faktisk ikke nogen data ind, fordi klienten har ikke mulighed for at publicere til det givende topic mere.